fanden? Hvad fanden er det? Og for helvede, er det en sæson? Fail. Det er en sæson af... Fanden er det? Hvad er det en slags skyblock på en server? Jeg tror, jeg vidste det er. Altså, det ser sådan ud. Det er ret langt nede. Ja, det er... det er en skyblock let's play. Der kommer op. Så, ja. Det er jo bare godt. Jeg tror, jeg begynder at hugge lidt træ. Eller lidt, tror jeg. Jeg ved ikke helt. Jeg skal få træ. Jeg skal få træ. Hvad var der var hernede? Jeg tror, at vi kan mine lidt jord hernede, måske. Jo, for helvede ikke jord. Sten. Så skal jeg måske skifte noget af det jord ud med sten, i stedet for, tænker jeg. Der kan man sgu ud til det der fastland. Og ja, jeg har noget chips og noget cola med. Tag en slå cola. Og nogle chips med salt på, så er jeg bare almindelig ostpops. Det smager fucking godt, altså. Jeg kan lige tage igen. Den der. 25, det er fint. Der er vist en cobblestone generator. Der er en cobblestone generator der. Hvad fanden? Det er noget lidt crap, ikke? Altså, vi får noget jord. Mega 10% nu. Skal vi... Mere. Det bliver en let's play, der kommer op. Ikke så meget nu. Måske vi komme nogle venner med, som jeg har næsten lige lagt en video op med Anders på godt PvP Skyblock. Det var en lorte video, faktisk, synes jeg selv. Ikke så god. 19. Det går jord. Men for helvede. Hvad? Og man skal jo git tools. Kan man ikke? Jo, det er det. Så git tools. Jeg får nogle flere tools nu. Jeg går bare på tools her i også. Det bliver sådan her. Sådan der. Skal jeg gå videre. Så bare sådan der. Så begynder jeg at hugge noget. Den der. Den er bare køre. Ja, det er så ganske fornuftigt ud. Godt ud. Der. Nogle gode tips. Der. Og et godt lidt cola. Det er godt. Det er nice. 12 er nok. Fanden fik jeg bare en sapling nu.
Ja, det er 3 af hovederne. Nå. Nå, der røg sgu noget af den der mine. Fik den. Ja, der er ikke så meget jord i den her. Fuck det, som har levet så meget jord. Som de andre Skyblock kan. Ja, jeg kan rigtig godt lide Skyblock, det kan jeg. I can it. Love this bullshit, you know. Men ja, der er lidt chips, og det gør jeg. Starter man ikke med noget mad. Jo. Nem. Drøf, er det fint nok. Åh, for helvede, dumme kaktus. Og jeg får mange af de der. Tab det. Den der. Der er vi faktisk fint. I klampen stack. Jo. Ja. Det er planlagt. Måske skal vi lige hugge lidt træ. Hugge lidt træerne. Ja, jeg vil også spille lidt off-camp, eller meget off-camp, fordi jeg ikke skulle tage det. Okay? Oh. You can take this. Yeah. Jeg tror, vi siger hej. Jeg siger tak for i dag. Hej.